Du får lov til selv, så er der ingen. Jeg skulle aldrig have gjort. Ivar Forsum og Frederik Børsting har i køkkenet hos Victors Madhus forsøgt at bage med Beate Sørensen fra DR's program Den Store Bagedyst. Drengene, de skal følge efter mig, så jeg håber, at de har kridtet skoene, fordi jeg kan ikke love, at det kommer til at gå en lille smule stærkt, det her. Men mindre vi skal lave norske kleiner, så vender vi i Danmark. Ja, jeg vet ikke helt hvilken kake du mener her, men jeg har store forventninger og tror det kommer til å bli morsomt. Jeg vet ikke om jeg skal håpe på at de er lige så gode til at bage som de er til at spille fodbold, men jeg tror jeg krydser fingre for dem. Jeg har aldrig bagt før. Nej, jeg heller har aldrig bagt før. Hej og velkommen til. I dag der skal vi lege kokkens efterfølger. Og vi skal lave en og vi skal lave en roulade. Rouladen skal laves med mascarponecreme, hjemmelavet hindbærmarmelade, og så skal den pyntes med marcipanroser. Er I klar? Ja, ja. Super klar. Vi tager en stor skål, og så skal vi bruge den bøtte, hvor der står dej på til sukker. Som det gør, fordi det er alle sammen. Så skal vi bruge 4 af uden skaller. Ej, for helvede. Og så skal det her ellers piskes, til der ikke er mere sukker tilbage i den her æggesnaps. Så er min færdig. Der er ikke mere sukker i min. Jeg ved ikke med jeres. Hvordan kan du se det? Hvis du sætter fingeren ned, sådan her, så kan du mærke, om der er sukkerkorn i. Hvis der stadig er sukkerkorn, så pisker I videre. Skal du have hjælp, Jo? Ja, den kan lige få et lille nips ekstra. Det er aldrig skadet. Det der, det ser spændende ud, synes jeg. Det er jeg lidt spændt på. Tror du har glemt sukker? Hvorfor er der så mange bobler i mig? Det er skidt. Enten så er det æg, eller så er det, altså, enten så er det luftbobler, som er rigtig, rigtig godt, som du ikke må udlægge. Eller så er det melklumper. Så tror vi, det er luftbobler. Og så rammer vi den bare lige på ræn. Nu skal jeg heller ikke stå og fjert sådan i jer. Nej, undskyld da. Nej, det gør du da ikke. Nu, den får ikke noget varme i nu. Svinestræk. Så skal der laves marmelade. Den her marmelade. Jeg tror, jeg ville følge med, hvis jeg var jer nu. Ja. Den resterende sukker, jeg har taget og gemt, skal der lige omkring 1,5 teske i. Og det her skal ikke i på én gang, men der skal I vurdere, hvornår I synes, at jeres marmelade er tyk nok. Ja. Det her, det skal ned i på et tidspunkt. Jamen, tålmodighed. Ja, det er fint nok. Det var bare, hvis du ikke vidste det. Jeg har fuld kontrol her. Det er kjærlighet som er det viktigste. Her så. Ja, din brennende under deg. Se under deg. Det er sånn kniv. Den brenner. Ja. Jeg smager min marmelade til. Med litt limesaft. Og så er det på køl med den. Når den er smakt til. Og jeg synes, den smager, som den skal være. Ja, smagte faktisk veldig godt. Super! Jeg har lige kigget til min bund, og jeg synes, den skal have et par minutter mere. Ja, det er det. Bare enig. Så jeg tænker, vi kan starte på vores mascarponecreme. Og når I lige har fået rørt det sammen, så tager I jeres fløde. Nu tog jeg jo en anden skål og pissede flødeskum i. Men lad os se, hvordan det går. Thank you.
god tid, Jura. Der er ikke noget stress. Nej. Det hele det skal nok gå. Smag den godt. Hvad sagde du? Smag den godt. Mm. Den er meget god. Perfekt. Og så skal vi have fat i marcipanen. Okay. Og så deler jeg min klump i 1/3 og 2/3. Den, der har 1/3, bliver grøn. Igen, vurder selv, hvor grøn. Hvad skal... Ej, det her er bare gris. Men, vi får se. Jeg, og for ikke at... Jeg tror ikke, det er akkurat sådan her, det skal se ud. Herfra. Kommer for mig i farve i? Ja, det kunne godt se sådan ud. Jeg har I må have en lille hulk indvendig. Den blir ikke grønn å være, men... Grønn var det ikke. Rik for det. Det har vi etter film, altså. Er den, som den skal være? Ja. Ja, super. Hvis du så laver en kugle, og laver den til sådan en spids her, så har I ved at have et par kugler, ikke? Jo. Så tager I en og lægger ind i posen, og så gnider I den ud på den ene side. Vi skal ind så i sådan, posen? Ja, så lige nu der står vi og laver marcipanblomster. Marcipan og rosa, faktisk. Jeg har lagt en pose til dig her, men du har taget sprøjteposen, kan jeg se. Jeg tror, jeg vil tage den der. Ligner noget, Frederik? Det ligner ikke det, du har gang i hvert fald. Hold da helt op, mand. Kør nu! Det ligner ikke en ros, men... Det ryger på. Er det ikke værst? Det synes jeg ikke. Hvad du? Nej. Hold nu op. Nu kan du gå hjem og imponere dig hjemme. Jeg tror, giver sådan en buket marcipanroser med hjem. Jeg tror ikke, jeg kan huske halvdelen af det, vi har lavet med. Sådan en, den skal jo helst ikke knække, vel? Nej, så bliver den svær at rulle. Ja, bare vent den. Det er ikke fordi, at den falder ikke af papiret. Det kan den ikke. Nej, men den kan godt falde fra hinanden. Du får lov til selv, så er der ingen. Dumt, du. Og folk siger, at jeg skal stoppe med at smide med ting på tv. Er den for tynd? Ja. Satans! Der var lige her. Nå. Det var tæt man... på perfekt. Ja. Den står bare. Kommer I for meget i, så ryger det ud af enderen. Kommer I for lidt i, så kommer den ikke til at smage noget. Så bliver den tør. Og så er det marmeladesød. Og så er det rigtig flot, hvis I ikke sådan maser den ned i skummet, så man sådan får en fornemmelse af, at der er en rød og en hvid farve. Er den der? Hej den. Du mangler lidt. Nej, ikke alligevel. Det var fint. Det var lige det. Super. Så skal den rulles fra den ene ende mod den anden ende. Det er godt nok en flot roulade. Det er rulle. Hold kæft, mand. Nej, Jure. Det er sgu roulade, du. Så skal der piskes flødeskum. Og den skal være så fast, at der kan sprøjtes et mønster ovenpå. Så det vælger jeg så selv, hvornår det er. Ja, sådan er, som den skal være. Ja, lige til den gode side, måske. Hvad? Så tager I jeres sprøjtepose og kommer tylden i. Ja. Ned i bunden, så den ligger der. Og så flødeskum ned i. Det her flødeskum, det kunne stå, hvis jeg kastede op i luften, så ville det bare blive siddende. Er det en god nok kage? Ja, det kører.
Og så skal I sprøjte sådan en rigtig fin zigzag-mønster her. Så tænker jeg, at det er frit for, hvor I placerer jeres roser henne. Hold nu kæft. Sådan er kage. Jeg synes godt, vi kan. Så skal vi have vurderet kagerne og de to herres præstationer. Spændende. Ja. Glæder mig til at komme i gang. Smage ja. På det. Jeg er faktisk også ret spændt. Men jeg tænker, vi starter med at smage på den, jeg har lavet. For så, så har vi noget at sammenligne op imod. Ja. Ja. Det er en god lade. Ja, det er faktisk. Det er faktisk tæske. Ja. Det er sådan noget rullet, altså bare. Og hvordan det her, det var Frederiks. Du er Frederiks? Ja. Jeg vil lige først sige, at hvis den blev pisket et halvt minut mere, så kunne jeg bruge den til smør i mit køkken. Jeg synes faktisk, den er sådan, den er flot rund, eller sådan den ja. Sådan okay form, faktisk. Jeg synes, fornuftigt resultat. Man kan godt smage, at Frederik har lidt en sød tand. Lidt ekstra floremedicin. Men man kan sige, at han vejer det så okay op for den... alt det limesaft, han har puttet i den der hembærmarmelade. Ja, den skulle også have lidt. Ja, den skulle skal man sige. Det norske svar på en roulade. Simpelthen. Den er lidt mindre. Lidt mindre. I størrelsen. Ja. Men jeg tror til gengæld, der er meget creme og marmelade den her, for jeg så, det var godt med huller i undervejs, så ja. Det kan fyldes lidt ekstra i. Igen en lidt alternativ sprøjteteknik. Han tog den sådan lidt op fra luften, jeg lavede mærke til. I stedet for sådan at placere den på kagen sådan fra start. Ja. Og så de sorte blade. Ja. Jeg er næsten nødt til lige at smage på det blad her for. Ja. Altså hvis man kan fange det på kameraet, den smitter simpelthen af på på flødeskummen, så meget farve er der i. Jeg tror jeg kan lade tilbage og lade stå. Jeg bliver nødt til det. Det er bare et ansvar. Ja. Bange for at blive selvlysende. Ja. Ja, det smager rimelig meget af... Det var et billede af en skænd. Den får du for dig selv. Det smager aldrig af jord. Nå, men jamen, skal vi smage på det? Ja, det synes jeg. Så jeg måske kunne få lidt videre tænder igen. Jeg synes faktisk, det er en god smag. Nu har vi været meget efter udseende på den. Smag lige den der marmelade. Det byder også lidt. Er der for meget? Er det sådan alt det lime? Eller er der for meget af den der malt, den der stivelse i? Altså det var til den tyk side. Jeg tror, det kommer an på, hvor man kommer ind i kagen, for det ligger sådan lidt klatter derinde. Du kan sige, der er ikke lige noget her, og så kan man finde lidt herinde bagved igen. Altså for det første, så synes jeg, at det var en fornøjelse at have med i køkkenet. Det var virkelig sjovt. I var gode. Til tider måske en my langsommere end mig, men jeg synes faktisk, at I gjorde et rigtig flot stykke arbejde. Jeg vil også sige, at det var en positiv overraskelse. En sand fornøjelse. Men der skal kåres en vinder. Det skal der. Ja. Og jeg ved ikke, om det er erfaring for at spise mange roulader gennem tider, men fra de danske supermarked, men det vil godt blive dig, Frederik, der løber med sejren. Der var lige en ny mere finesse der. Jeg synes det gikk veldig fint. Det var morsomt, og vi fikk utfordre oss, men ja, Fredrik gikk seieren ut med den beste kaka, men det var veldig gøy. Det gikk langt bedre enn forventet. Jeg tror vi litt imponeret over oss selv. I hvert fall meget imponeret over Iver. Det var veldig fint. Jamen altså, niveauet var egentlig generelt ret godt. Jeg synes det gikk til det med en stor professionalisme. Det var rigtig underholdende at stå på den anden side og kunne gå lidt i baggrunden og lægge mærke til de små detaljer, når man ikke selv havde hånden med nede i det. For mig så var vel det vanskeligste at beregne, hvor mye farge jeg skulle have på de forskellige tingene. Der skal jeg ærligt sige, at det blev lidt for mye en gang, men nej, det gik fint. Har du fået ren finger nu? Nej, det kommer til at tage en stund, før de er som de skal.